tror du? Dumme fucking storebror. Du er godt nok dygtig til at gætte, men ikke så godt som mig. Det er søde storebror. Hvorfor kan jeg det? Fordi det er jeg. Folk skal bare tænke sig om. Du ved godt, at jeg har lagt mit hoved med, at du er så dum. Det hedder dumme storebror. Du hedder nok dumme storebror. Nå, men nej. Hvad så med dig? Hvad så med dig? Jeg er ikke min dumme lillebror. Prøv at se. Ja, men jeg er fin. Lad nu være. Okay, se her. Se, det her det er dumme. Nej, det er ikke dumme hund. Men se, jeg har fået en... Au! Se, jeg har fået en ny god hund. Lidt jeg lige, så at der er nogen, der kan se det, fordi jeg filmer lige. Den er... Okay, den har kostet 2.400. Og... Hvad hedder den? Beauty. Beauty! Jeg bærer. Skru lidt ned for stemmen. Dumme hund, dumme hund. Den er dum. Dumme hund, Det er gadekryds. dumme gadekryds. Hvad der er galt med Du dig? har ikke kaldt den dum. Hold din mund! Jeg bider ham i øret. Og det var så det for dag. Og så kan de dumme fucking storebror lære, hvad der sker, hvis man driller en lillebror, der har en sød hund. Og jeg er lige glad med, at ham her, han ligger og græder. Og det var så min hund. Så sidder den der. Hej.